I dag differentierer interviewet sig lidt fra de foregående interviews, da det i dag er et dobbeltinterview med 2 personer, som både har dannet par på banen og uden for banen i flere år. Hej til jer, Camilla og Christina. Hej så. Og tusind tak, fordi I måtte komme og besøge her i DGI-huset Aalborg. Det er hyggeligt. Fornøjelse. I dag skal vi snakke om jeres karriere som par på banen, men i og med, at vi ligesom er lidt et unikt par, skal vi også snakke om jeres tid uden for banen som par. Men jeg synes bare, at vi skal starte fra begyndelsen af og høre om, hvorfor at I hver især startede til badminton og så videre. Så vi starter med dig, Christina. Kan du så huske, hvorfor du i en relativt ung alder faldt for lige præcis badminton? Jamen det kan jeg sagtens. Mine forældre spillede badminton og havde haft mig med i hallen den vej, så det var oplagt, og det var meget naturligt, at da jeg så fik en alder, hvor jeg pludselig kunne begynde at gå til sådan noget miniton eller for de helt små, så var badminton også hurtigt et valg for mig. Jeg spillede også fodbold på det her tidspunkt og havde en god omgangskreds der. Så min første tid fra jeg var 6 til jeg var en 11 år, der var det både fodbold og badminton, der fyldte meget i hverdagen. Jeg elskede begge dele, men til sidst så kunne vi rent praktisk ikke nå det, fordi så var der fodboldtræning, og så blev jeg hentet, og så var der alle benskinnerne, og så ned til badmintonhallen, og til sidst så kunne det ikke hænge sammen længere, så var jeg nødt til at vælge. Jeg husker tilbage, uden det sådan står super klart, men jeg husker tilbage, at det var ret nemt for mig at vælge, at det var badminton, jeg havde lyst til at gå videre med. Jeg havde det godt på fodboldbanen, og jeg synes egentlig også, at jeg var ganske udmærket fodboldspiller. Men det kan jo ske, at der er andre, der er uenige, men nu kan jeg selv få lov til at sige det. Men det var ligesom om, at badminton det havde noget, og det her med, at jeg selv kunne få lov til at være en stor del af at drive det videre, måske var det der tændte mig en lille smule mere, så derfor så blev jeg i badminton. Ja, altså jeg tror jo, det er meget klassisk, når man er ung, så følger man lidt, hvor familien er. Så er jeg sådan blevet drillet lidt med, at oppe i Skagen, der var måske heller ikke så meget andet at lave, når der var vinter, end at være oppe i badmintonhallen. Så det var også et fedt sted for os unge mennesker at samles op om træningen, så vi var heldigvis en god flok deroppe. For jer begge har det været meget kendetegnende, at I ligesom begge har udfoldet jer på dobbeltsiden af badminton. Er det en sammensætning, som I ligesom fra en ung alder er valgt og vægtet højere end det at spille single? Ja, det kan du egentlig godt sige. Altså, jeg startede med at spille alle 3 kategorier. Det gør ungdomsspillere. Det er bare at køre ud af og få spillet så meget badminton som muligt, og så mange kampe som muligt. Og på et eller andet tidspunkt, så fandt jeg i hvert fald ud af, at der var ligesom om, at jeg kunne ikke drive min single videre. Jeg kunne ikke komme op, hvor det var allersjovest. Det kunne jeg mærke, at jeg kunne i damedubbel og mixdubbel. Det var sådan noget, da jeg var en 15-16 år, 14-15-16 år måske, at der begyndte singlespillerne at rende lidt fra mig, men dubbel og mixdubbel, der kunne jeg stadigvæk føle, at der havde jeg virkelig noget at byde ind med, og lå og kunne være med, og nogle gange nappe guldmedaljer, når vi var rundt og spille de her stævner. Så på den måde så var det meget naturligt, at det var den vej, som jeg valgte at gå og se, om kan jeg drive det endnu videre. Kan jeg ende med at blive så god, at jeg en dag ender på landsholdstræning som seniorspiller, og det må man sige, det endte med. Så derfor så var det valg, som jeg tog, og det tror jeg egentlig er meget naturligt for mange ungdomsspillere i dag, at det her med, at man starter med at spille alle kategorier, og på et tidspunkt, så er man måske nødt til at vælge, det kan være skader, men det kan også være, at man føler, at man har spidskompetencer i en af kategorierne. Altså, jeg har også professionel partnerskab og samarbejde, det begynder så i 2010. Og grunden til, at jeg ligesom lægger tryk på professionel, er, at det som offentligt kendt i dag, at jeres forhold, som er et par uden for banen, startede i 2009, året før. Altså, det var så et forhold, som holdt hemmeligt i en god årrække. Og man kan sige, at altså, det sådan jeg forstår det er, at det startede med en sms-udveksling, som så udvikler sig og eskalerer sig, hvor I til en turnering i Singapore, og jeg kommer på værelse sammen ved et tilfælde. Så at det kommer mit spørgsmål, så altså, var det i virkeligheden grunden til, at I dannede par på badmintonbanen, var det, at I kunne bruge en masse tid sammen, uden at det ville virke mystisk for folk? Jamen, det er rigtigt, at vi fandt sammen, og det gjorde vi egentlig før den her tur til Singapore. Ja. Det er jo det her med pludselig at finde sammen med en af sit eget køn, og hvad søren var det for noget, og vi skulle begge to finde ud af, er det bare en periode, er det spændende, hvad er det, og Camilla var skide spændende. Men hun var også for spændende til bare at sige, at det bare var for en periode, og heldigvis så har hun også sagt, at det var det samme med mig, at vi var nødt til at
skulle finde ud af at løse det her, fordi altså ærligt, så for os tilbage i 2009, det var svært. Og det var ikke almindeligt at skulle være kærester med en pige. Jeg kan da huske nogle gange, når vi sad og snakkede sammen, så var vores største drøm, det var bare sådan, bare det en dag bliver super almindeligt, at to tøser, de er kærester sammen. Så det var faktisk en tur hjem fra Asien, hvor vores fly blev aflyst i Singapore. Og nu siger jeg desværre i gåseøjne, der skulle vi have en overnatning på det her lufthavnshotel i Singapore. Vi var de sidste 2 tøser, der var tilbage. Og vi var hurtigt til sådan, vi kan sgu sagtens dele værelser, i stedet for at vi tog 2 singleværelser. Og der havde vi jo så masser af tid til at kunne ligge og sludre og sige, okay, hvad søren er det, vi gør, hvordan griber vi den her situation an. Og der fik vi lagt en ret god plan, og var 2 jubelglade idioter, der var inde på det her hotel, og ligesom var klar til at komme hjem til Danmark og få samlet vores venner og vores familier først. Hver især fortalt, at det er sådan landet ligger. Jeg har fundet en kæreste, og hun hedder Camilla, og det samme fik Camilla sagt op i Skagen. Og på den måde så gik det egentlig meget, meget gnidningsfrit og meget smertefrit. Og kort tid efter, så havde vi også fået fortalt vores kollegaer og vores træner over i København, at vi er dannet par. Okay. Så på den måde var det egentlig ikke hemmeligt. Det var for offentligheden, at vi holdt det for os selv. Vi havde ikke lyst til at invitere journalister indenfor. Vi havde lyst til at holde det helt privat. Så det var ikke sådan, at vi følte, at vi levede i skjul fra 2010, slet ikke. Men vi havde ikke lyst til at snakke om det, når vi blev interviewet. Der havde vi lyst til at snakke badminton. Som dobbeltpar, der buller jeg jo så afsted sådan fra start af, og allerede i 2011 år efter, jeg ligesom er blevet par på badmintonbanen, så markerer jeg allerede ved sådan at være med til at vinde EM for hold, og jeg kommer i Super C-finalerne, og jeg kommer i semifinalerne til India samt Hong Kong Open. Og det vil tage alt for lang tid for mig, hvis jeg skulle sidde og ramme hver enkelt år op, og så lidt bedrifter. Men hvis jeg skal prøve at sige det lidt kort, så vinder jeg jo en fantastisk masse sammen fra 2010 til 2018. EM, Malaysia Open, Danmarksmesterskabet, Super C-finalerne, Copenhagen Masters, Malaysia Grand Prix Gold, Malaysia Masters, German Grand Prix Gold, Singapore Open, Japan Open, Hong Kong Open, All England, og så i til med bronze- og sølvvinder af henholdsvis VM og OL sammen i hvert fald. Kan I give os sådan en forklaring på, hvordan at I har været så succesrige på badmintonbanen, udover det faktum, at I selvfølgelig har været nogle mega dygtige badmintonspillere? Jeg tror jo, der er en god forklaring ved, at vi har virkelig nydt det, vi har lavet. Vi har rejst afsted til turneringer, hvor vi følte næsten, at det var lige så fedt som at skulle på en ferie. Vi rejste aldrig væk fra dem, som vi elskede hjemme i Danmark. Selvfølgelig rejste vi væk fra vores forældre og sådan noget, men vi var jo alligevel flyttet hjemmefra. Så det der med ikke at skulle efterlade sin kæreste eller sine børn hjemme i Danmark, når man rejste afsted, det tror jeg har været en kæmpe forskel. Vi har simpelthen nyt at rejse rundt i hele verden, og så har vi der arbejdet helt sindssygt hårdt i træningslokalet. Det lægger vi ikke tvivl på, at der skal være en grundbase og en grundsten, rent sådan fysisk og taktisk, og alle de ting, hvad badminton det indeholder. Men den mentale del, det at have det godt og virkelig nyde det, vi lavede. Og man kan også sige, at vi startede med at spille badminton, eller dameduel, fordi at vi skulle have et projekt sammen. Så vi elskede bare at spille dameduel sammen, og det blev heldigvis bare ved og ved. Også selvom at vi også skulle træne, hvor det var allerhårdest sammen, og vi har stået nede i en eller anden træningskælder og kigget på hinanden og tænkt, hvad fanden laver vi her, ikke? Men vi fik det gjort, og vi fik peppet hinanden op. Så jeg tror, det der med, at vi har haft så meget glæde, det har helt sikkert gjort noget godt for vores resultatliste. Hvis I ligesom sådan skulle vælge en medalje eller en bedrift, og sådan sige, at det var ligesom det største sportslige øjeblik i hver jeres karriere, vi må også gerne tage den fra den samlede, men hvad vil det så være, at du sagde, Christina, at det her det var mit største øjeblik? Det er altid et svært spørgsmål, fordi der er altid to, vi sådan veksler lidt. Altså, men det sjove er faktisk, fordi det som jeg også lige nu var du så sød at liste nogle af vores resultater op. Ja. Og tit så tænker vi slet ikke tilbage i starten af vores damekarriere. Men titlen ude i Malaysia tilbage i 2012, da vi vandt, og det var en stor, det var en af de rigtig store turneringer, den her Malaysia Open.
da vi ender med at stå øverst der, det kom bag på alt og alle, og selv inklusiv. Den titel, den er jeg sgu stolt af, men den kommer ikke op på niveau med at have stået i en olympisk finale i Rio i 2016. Det var en kæmpe oplevelse, og altså, da vi tager til OL, der har vi bare et inderligt ønske og en kæmpe drøm om, at vi skal vinde en olympisk medalje sammen. Og der er bare ikke ret mange af de her OL-medaljer, og der er rigtig, rigtig mange, der drømmer om dem. Så vi vidste godt, at det ville blive en svær bedrift. Men det lykkedes, selvom at OL startede svært for os, så endte vi med at stå i finalen, og var faktisk tæt på at kunne have været blevet olympisk mester. Det var ikke andet end et par point, der skilte os af. Så den sølvmedalje er vi voldsomt glade og stolte over. Og så kommer vi jo til 2018, altså den kan vi jo ikke komme udenom og ende med at vinde over England. Faktisk som den sidste turnering, inden Camilla hun ender med at blive gravid, at vi ender med at stryge helt til tops. Der er ikke nogen tvivl om, at det her med at have været i VM-finaler, OL-finaler og være næsten tæt på at stå på det øverste trin har været fedt. Men at få lov til lige at tage trinet højere op og kan få lov til at smile pænt ned til vores finale-modstandere og vide, at det er faktisk guldmedaljen, der hænger rundt om os. Den søndag i Birmingham, den glemmer vi aldrig nogensinde. Er du enig i noget af det? Det er en meget god analyse, vil jeg sige. Specielt det der med lige at træde op på det øverste trin, det var virkelig fedt. Også fordi der vidste vi godt, at der var ikke mange måneder tilbage af vores karriere på det tidspunkt. Ja. Så på den måde så var det for sindssygt en afslutning, og jeg får helt gåsehud, nu vi taler om det. Det vilde ved den turnering er faktisk, at Camilla siger, at da vi kommer til England, og vi starter turneringen, der stod vi på Tine Bavn, tidligere topspiller og damesinglespiller fra Danmark, og hun siger sådan, på tænk ikke, Tine, hendes sidste turnering, inden hun stoppede hendes karriere, der ender hun med at vinde over England. Det er fuldstændig absurd, siger Camilla. Ja, altså, det kan man jo ikke. Det er umuligt at slutte af på den måde. Det siger vi om onsdagen, og så går turneringen ligesom i gang, og pludselig så stod vi sgu der søndag og havde faktisk kopieret hendes bedrift, så det var ret sjovt. Ja, det var vildt. Det er meget stabilt. Og England, jeg har så altid kun skulle forstå, for jeg har selv set en del badminton, at det er vel turneringen, der ligesom, hvis du tager OL eller VM og sådan noget væk, så er det vel næsten den største sådan turnering i badminton. Ja, det er helt sikkert en af de største turneringer. Inden at der blev et officielt VM og OL, de der ting, der var All England sådan lidt det uofficielle VM, og det er også derfor, det har så mange traditioner, og der er så meget historie, når man går ind i hallen over til All England. Jeg ved godt, at location er blevet rykket fra London af til Birmingham, men der er så meget historie, så meget magi, og det er så specielt at være til All England, fordi netop, at den har så meget historie. Nu er vi meget på det sportslige og jeres bedrifter og sådan nogle ting. Og jeg kan også forstå, at en af grundene til, at I ligesom holdt jeres sådan forhold under radaren sådan i offentligheden, det var, at I gerne ville anerkendes for det sportslige først og fremmest. Over det faktum, at I også bare var kærester, og det var en fed historie. Og så nu, hvor I ligesom sidder nu, og som jeg allerede har sagt, så har I jo vundet sådan noget som, altså I var årets danske badmintonspiller, og det har I været 2 gange, mener jeg. Og så har I været på det højeste rangeret som det andet bedste damedoublepar i verden. Og det er jo det, man kalder sportslig anerkendelse. Men nu hvor jeg sidder nu så efterfølgende, føler jeg så stadigvæk lige så anerkendt som dygtige sportsfolk først og fremmest. Over det faktum, at I også er de der er kærester og har været det på uden for banen. Ja, i den grad, og jeg synes lige præcis, at det som vi havde af målsætning med det her med at ligesom at vi vendte med at fortælle vores historie, det var det med, at vi skulle vise, at vi var gode til at spille badminton, at vi kunne noget i den her damedubbel. Vi kunne, og vi aner ikke, om det var blevet sådan, men vi kunne bare forestille os, at det kunne hurtigt blive en sladderblad-historie. Præcis, at nu er kæresteparret kommet så langt, eller kæresteparret skuffer, kan vide, om de ikke har kunne holde fokus, eller hvad søren ved jeg. Og vi havde bare lyst til at vise, at vi var gode til at spille badminton, og vi kunne komme langt, og vi kunne gøre os blandt verdens allerbedste. Og det er ligesom om, at efter vores bedrift til OL i Rio, der var vi sådan, at der er mange ting i det. Der var vi også i vores karrieres efterår. Vi vidste ikke, hvornår vi blev stoppet der, men vi vidste alligevel godt, at vi havde ikke 10 år på det tidspunkt fremadrettet.
Så det gav mening for os ligesom at sige, okay, nu er vi altså klar til at også give lidt mere af os selv, fordi at det kunne måske også blive ved med at blive svært at holde journalisterne hen, fordi at alle sportsjournalister, i hvert fald dem, som skrev regelmæssigt om badminton, vidste godt, at vi var kærester. Yes. De havde bare den store respekt, at de ventede til, at vi selv havde lyst til at fortælle historien, og det er vi meget taknemmelige for, fordi det var ligesom om, at det gav mening for os at selv få lov til at komme ud og ramme den først, i stedet for, at der var nogen, der skulle skrive historien, før vi selv var klar. Så vi synes, at rækkefølgen har været fuldstændig perfekt for os. Vi har været meget inde på ligesom, de positive sider af jeres unikke forhold nu, i forhold til, at det har været en nøglefaktor også for os at kunne præstere på den sportslige del. Men kan I nævne ligesom, nogle negative sider, hvor man kan sige, at sådan nogle konkrete negative dele ved at have et forhold på badmintonbanen? Altså heldigvis så er det ikke sådan, at jeg bare lige liner dem op. Altså, man kan sige, det som der nok har været vores udfordring i forhold til det der med at både være par på og uden for banen, det er jo, at vi er sammen 24/7. Altså det er jo virkelig hele ugen, at vi bare har lavet ting sammen, taget træning sammen. Det er da dejligt, er det ikke? Det er da skønt. Det gav dig desværre. Ja, okay. Jeg er virkelig presset op i en krog nu. Men den måde, som vi har løst det, det er jo ved at aftale tid hver for sig. Ja. Og det er jo lidt atypisk i et andet, tror jeg, almindeligt forhold, hvor man ikke arbejder sammen hele tiden. Der har man nok mere tendens til at arbejde, eller aftale tid, hvor nu skal vi hygge os sammen her. Og heldigvis så hygger vi os bare det meste af tiden, og så en gang imellem så aftaler vi, jamen nu tager jeg lige ud med nogle veninder, eller nu gør Christina noget sammen med hendes veninder, sådan at vi også oplever noget hver for sig, så vi har noget nyt at snakke om sammen. Så det er sådan en af de udfordringer, som der er på den måde, som vores parforhold det er strikket sammen. Når jeg sidder og kigger tilbage på jeres karriere sammen, nu har jeg prøvet at ramse nogle af de helt store titler op. Så havde I nogensinde ture at drømme om, at I ville opnå så store bedrifter på den sportslige del, som I har opnået? Nej. Altså det er det korte svar, ikke? Altså det startede jo, fordi vi skulle have noget sammen, og nu siger jeg, hygge os med det. Og vi det troede sgu ikke, vi kunne blive gode, altså sådan rigtig gode til det. Nej, altså ikke sådan, hvor vi sådan stabilt lige pludselig blev nogle af dem, som man sagde, de kan faktisk vinde den her turnering. Og det var jo vildt fedt, men det var også vildt hårdt. Ja. Altså specielt efter vi vandt den medalje til OL, der var vi bare sådan, nu skal vi bare vise folk, at det var ikke en enlig svale. Vi skal vise, at vi faktisk havde fortjent den her medalje. Ikke? Og det gjorde jo så, at så næste turnering, der skulle vi bare præstere igen, og næste turnering. Og når vi så kom hjem fra næste turnering, så skulle vi bare træne, så vi var klar til næste turnering. Altså det var virkelig nogle hårde år op til OL og årene efter, indtil vi stoppede vores karriere. Så det var fedt, men det var godt nok også hårdt, både mentalt og fysisk. Og nu hvor jeg så ikke længere den er par på banen på den historiske klinge, og I har opnået plus det løse mere til alle de drømme, I nu har haft. Hvilke drømme har I så taget med på den anden side af badmintonbanen, og hvilke drømme håber I på går i opfyldelse i privaten nu? Det er faktisk et meget godt spørgsmål, fordi sådan lige hvad drømmen, altså det som der var vores helt store drøm, det var at skulle stifte familie, og det må man sige, det lykkedes jo. Vi fik Camilla gjort gravid med lille Molly og nyder vores dagligdag med hende nu. Så drømmen lige nu, den udlever vi egentlig hver dag med at have en masse tid sammen med hende. Vi nyder at ikke rejse verden rundt og være en masse i Danmark og have tid til at være her, have tid til at se, da hun pludselig gjorde klar til at kunne kravle. Lige pludselig så kunne hun begynde at rejse op og tænke, og nu går hun, og hun vil rigtig gerne løbe også. Det skal hun lige vente et par måneder med nu, hvis du spørger også. Det skal lige helt fungere, men hun elsker at udfordre ting, og det er sådan egentlig bare vil sige med det, at vi elsker at have masser af tid med hende. Kan hente hende tidligt i dagpleje og ikke være afhængig af, at lige skal aflevere hende
til en bestemt tid om morgenen, fordi vi kan godt skubbe vores daglige træning lidt nu. Så det her med at have en helt anden hverdag, det har været et kæmpe spring og en total omvæltning for os. Fra at rejse 140-50 dage om året, til så nærmest have alle 365 dage herhjemme i Danmark. I som enkeltpersoner, som sportsstjerner og som par, er jo sådan rimelig hyppigt fulgte på sociale medier og sådan nogle ting. Ser det så som et ansvar, når de benytter de her sociale platforme, og ligesom udtrykke de her budskab over for jeres fans og jeres målgruppe, at det handler om at være sig selv og den man er. Ser det som et ansvar, når I gør det? Altså vi har gjort rigtig meget ud af, egentlig også før vi fik Molly, gjort rigtig meget ud af at vise, hvem vi er, at det skal ikke være et opstillet. Vi kan godt nogle gange være, når vi har rejst rundt, være to glade tosser, der har lyst til at tage en selfie, hvor andre måske tænker, ej, det er sådan lidt kikset at tage en selfie her, eller spørge Serena Williams, om man må have lov til at få taget et billede med hende, fordi vi stødte på hende til åbningsceremonien. At der kunne vi også godt lige bare vise, at jamen, vi er sgu også bare to helt almindelige, som synes, at hun er en rockstar i tennisverdenen. Så vi har egentlig ikke haft travlt med at gøre noget ekstra, men tværtimod bare ture og hvile i, hvem vi er. Men giver det ikke også sådan et boost, sådan at man føler, at man er med til at inspirere en masse mennesker? Bare for at være, altså, I er jo bare jer selv. Det er jo også det, og det er også det, der er hele kunsten med alt det her med at være på de sociale medier. Vi prøver at være os selv, og det er da fedt, hvis det er, at der er nogen, der sidder derude og tænker sådan, hvordan er det lige, vi gør det her? Og så læser de måske vores bog og hører sådan lidt de der tanker, hvordan var det egentlig, vi havde det, da vi skulle hjem og fortælle vores forældre og vores venner det. Og vi har også haft ondt i maven over det, men når man så kommer over på den anden side, så var det jo ikke så slemt, når man så kigger tilbage. Så forhåbentlig kan vi da inspirere nogen, og det kan også være, at vi viser, hvem vi er, også hjælper andres forældre med at se, okay, men Camilla og Christina, de ligner to forholdsvis almindelige mennesker, hvis man kan sige det. De dyrker sport, og de har et barn nu. Altså, det er med til at gøre det mere normalt, at to af samme køn er sammen. Så jeg synes, at det er fedt, at vi kan være rollemodeller samtidig med. Hvis vi spoler et par minutter tilbage, der sagde, at nu foregår 365 af dagene, altså herhjemme i Danmark, stort set. Og I har ligesom været dedikerede sportsfolk og altid sat mål for, hvad I skulle opnå og sådan nogle ting. Hvis man så prøver at se et mere hverdagsperspektiv nu, hvor I holder foredrag og sådan nogle ting, men hvad bliver så 37 timers jobbet herude fra den nærmeste fremtid af? Det er et godt spørgsmål, og det kunne egentlig også være meget sjovt at sige, at vi skal gøre det og det. Ja. Men vi kender faktisk ikke lige vores slagplan. Nej. Vi satte os for, da vi trak stikket på den store internationale scene, at vi vil ikke have travlt med at finde ud af, hvad vi skulle gribe og gøre i. Vi vil tværtimod have travlt med at have tid sammen, have tid til at ligesom finde ro i den her nye tilværelse. Selvom at et badminton, et atletliv kan være fleksibelt, men på den anden side er det også meget skemalagt. Vi vidste, hvornår vi skulle ud og rejse, vi vidste, hvornår vi var afsted, vi vidste, hvornår vi skulle træne, og der var mange ting, vi var nødt til at sige nej til. Fødselsdag, det venindeaftaler, en helt almindelig kaffedate, en weekend, synes vi nu pludselig har en helt anden værdi, for det har vi ikke været så stor en del af de sidste 10 eller mere de sidste foregående 10 år. Så på den måde, der har vi bare nyt, at ligesom vi har skulle finde os selv. Det er en helt anden tilværelse. Vi kan stadigvæk rigtig godt lide badminton og være i badmintonverdenen. Derudover, der har vi investeret lidt i nogle lejligheder her i Aalborg, som administrerer og bruger lidt tid på, når der skal lidt nye lejere ind og ud. Så bruger vi noget tid der. Så det er sådan det, vi fylder vores hverdag med lige pt. Nu spørger jeg jer som værende en enhed, fordi jeg altså er kendt som en enhed. Men er det også muligt, at det ligesom kan blive ting, I kommer til at gøre hver for sig, frem for altså, at I gør det sammen, ligesom I har været vant til at gøre de sidste årti? Det kan selvfølgelig være, at du har en stor drøm nu om at komme jeg har faktisk et job på hånden, jeg har bare ikke fortalt det dig. Jeg tror egentlig sådan, altså min drøm og håb for fremtiden, det er, at vi kommer til at lave et eller andet sammen. Ja. Det er helt sikkert. Men som jeg også nævnte tidligere, så kommer vi også til at skal have fokus på at lave nogle ting hver for sig. Ja. Det kan være, at jeg engang imellem tager ud og træner i en anden badmintonklub og lige kommer ud og snakker lidt med nogle andre mennesker der, eller det kan være noget helt tredje. Men sådan det der jobmæssige og sådan noget,
der er jeg ret sikker på, at vi finder på noget sammen, fordi vi er et godt hold, hvis man kan sige det sådan. Også når vi ikke kun er kærester, så fungerer vi godt sammen, vi arbejder godt sammen, vi er gode til at snakke om ting. Så på den måde, så er Christina den kollega, jeg allerhelst vil have, også selvom at det skulle være noget helt andet end badminton. Så det kunne også godt være muligt, at de sådan ligesom blev, altså det kunne godt være badmintontræner, eller et fancy landsholdstræner, et eller andet. Det må jo ligge sådan rimelig luligt svinget til, hvis det var det, I gad, kan man sige. Altså badmintontræner kunne det sagtens blive, men det kunne også blive noget helt andet. Altså, ja, det kunne det, og altså, nu siger jeg, at vi begge to har sådan lidt en iværksætterdrøm, og hvad det så lige indebærer, det ved jeg faktisk ikke helt, men vi kan godt lide at arbejde sammen. Vi kan godt lide, altså et eksempel er, at vi har bygget et kolonihavehus, og det er sgu noget helt andet end at spille badminton. Ja, det må man sige. Og det var sådan helt fra bunden med, at vi skulle finde ud af, hvad søren er en dampspærre. Og ind og google og finde ud af, og hvordan så skal vi have sat noget plastik op her, så skal vi have sat gipsvæg op sammen med en håndværker. Men vi var hans aspiranter og lærte det. Så det her med at lave noget helt andet og arbejde os ind i nogle ting, det kan vi sgu godt lide. Jeg ved ikke lige, om det er nok ikke bygherre, vi bliver, fordi det har vi trods alt ikke uddannelse til, men det er for ligesom at give et billede af, at vi kan egentlig godt lide noget helt andet end badminton også. Altså Camilla og Christina, jeg synes, det har været en fornøjelse at snakke med jer. Jeg har virkelig svaret på alt. Min harddisk er tømt nu. Det var en fornøjelse. Jamen, det var godt. Og alt held og lykke fremover. Tak for det.